Til den her video. I dag skal vi tage et kig på, hvad der er kommet til liv i Island Living. Jeg ved godt, det er noget tid siden nu, at parken kom ud, men jeg har faktisk haft lidt travlt med at rydde op på min computer og bare også rydde op med mit CC, eller rydde op i mit CC. Jeg har faktisk også brugt noget af tiden på at lave noget op med mit facecam. Så i slutningen af videoen må jeg meget gerne lige skrive, om I har lagt mærke til et eller andet. Så i sidste video så lavede vi, Hope Havfru. Og jeg havde faktisk glemt at lægge hende op på galleriet, så det gjorde jeg lige nu. Bare hvis I nu havde tænkt, hvorfor er den der ikke, eller jeg kan ikke finde den eller andet. Så skal I bare vide, at den er der nu. Men jeg tænker, at vi bruger Hope til ligesom at sådan afprøve alle tingene, fordi et, hun er en havfru, så vi kan se alle de der sådan havfru-interaktioner. Så kan hun jo på samme tid også få et job, og så kan vi lige sådan hurtigt sådan, eller hvad hedder det sådan, ja, altså så kan vi kigge på jobsene. Og hun har også de nye egenskaber og, hvad hedder det, stræben. Så det, jeg synes bare, hun virker perfekt. Så nu er vi her, hvor vi kan flytte ind, og jeg tænkte også bare lige, at jeg ville vise jer byen, så her har vi Sulani, og det ser bare så smukt ud. Oh my god. Jeg sidder der på videoen, men jeg er sådan helt op at køre, fordi det er lige foran mig. Oh my god. Og der er vulkaner der, og ej, kan man bare sådan, oh my god. Den urørte strand. Safirkysten. Oh my god. Jeg var sådan, ej, oh my god. Jeg ved ikke, om vi skal bo her eller der. Okay, så der er, hvad? Jeg kan ikke udtale det der. Men det er sådan et distrikt. Jeg kan ikke udtale navnet på det. Hvad står der? Et idyllisk tropeparadis med hvide sandstrande og varmt lysende vand. De frodige jungler er et perfekt sted at fordybe sig i øens tidløse ånd. Hvad fanden står der? Ja. det er meget småt, synes jeg. Og det læser jeg. Okay. Byen og det kan jeg ikke. Var engang en lille fiskelandsby, der lå gemt mellem den tropiske jungle og den stille lagune. I dag er byen et af de travleste steder på Sulani og er områdets største. Det har dog ikke rykket ved indbyggernes fornemmelse for fællesskab og deres stærke bånd til øens traditioner. Godt. Jeg elsker det her. Igen, jeg kan ikke udtale det. På denne ø regerer kun naturen. Her findes både en aktiv vulkan, et fossende vandfald og en grottes mørke dyb. Dette fjerne rejsemål i Sulani-øgruppen, gruppen hedder det, er det perfekte sted at udforske naturens skønhed. No. Ej, hvad er det? Ej, så er der sådan en strand. Oh my god. Okay, jeg ved ikke, skal jeg bo her? En tropeparadis, sandstrande. Altså det her, det er jo sådan noget, det er sådan et sted. Jeg tænker lidt, vi skal flytte ind her, for det er sådan et, hvad er det sted? Sådan, der er sådan helt lækkert og sådan med lækkert vand, sådan, hvad er det, sådan feriestil på en eller anden måde, fordi der står sådan tropisk paradis, og var sådan, husk at drikke vand, når det er så varmt.
Oh my god, nu er vi her. Og nej, min. Hvad er du gang i? Åh, Hope. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Okay. Oh my god, ej hvad det? Er det sådan vandfaldet? Oh my god, jeg har bare lyst til at springe i. Ej, og der er sådan en lille bil. Kan man godt gå derud? Oh, man kan godt gå derud! Ej, hvor strandfinder. Okay, led efter kun kylier på stranden, led efter skrald på stranden. Okay, så det er en ny ting, man kan. Og så her har vi, stranden. Hvor der er nogle solstole, så kan man solbade i badetøj. Nøgen! Og nuværende påklædning. Jeg elsker, at man sådan kan vælge. Åh, det er så lækkert. Og så kan man også slappe af. Men jeg går ud fra, at det er lidt af det samme. Faktisk så i traileren, så mener jeg, hvis jeg så sådan en mand, der bare lå og sov, der kom i hvert fald sådan nogle sæt ud fra hans hoved. Og der troede jeg, at man sådan kunne trykke tage en dur. Så det kan godt være, at det er det. Ej, kan man bare sådan gå ud i vandet her? Og ej, så når man ikke kan svømme, når det ikke er dybt nok til at svømme, så kan man bare gå derud. Ej, det elsker jeg. Og så har vi sådan noget barbecue halløj her, sådan strand, alt muligt. Jeg kan slet ikke. Og så er der sådan en bro. Ej, man kan faktisk gå over. Oh my god, man kan også fiske. Sop her. Ej, så man kan bare soppe. Oh my god. Okay. Jeg vil dø. Og så er der sådan en lyttet hus. Ja, man kan fikse sådan stolper ned i vandet. Oh my god. Og så er der sådan en legeplads her med sådan en stafeli. Og gynger. Jeg kan mærke, at jeg bliver svimmel nu. Oh my god. Okay, det er sådan helt sådan. Og jeg har kuldegysninger nu. Okay, jeg ved godt, det er sådan virkelig overdrevet, men sådan. Der er ikke så meget vand i min kop mere, så. Det er derfor, det larmer. Sorry. Oh my god. Og så er der sådan en strand her. Oh my god. Det ser lækkert ud. Og så kan man sådan sop her. Igen. Og så er der sådan. Ej ja. Er det ikke sådan noget? Jeg tror man skulle sådan solbad. Ej, er det bare det samme? Oh my god. Så man kan sådan. Oh my god. Kald på. Azurdelfin. Okay. Ja. Det er sådan noget, så bliver vandet helt sort og sådan. Det skal vi også prøve. Sejl her. Vandfartøj i din inventarliste. Et vandfartøj. Oh my god. Åh. Jeg er sådan helt. Kan man bare sådan tage dem i? Ej, hvad nu hvis man lavede sådan en kæmpe pool? Og så brugte det som vandskulderbane. Okay. Og så kan man selvfølgelig bade nøgen, og man kan svømme rundt omkring, og man kan flyde på ryggen, og man kan sove, og man kan sove. Oh my god. Jeg er sådan helt oppe at køre. Ej, hvor det er flot. Og så er der også det her. Jeg prøver virkelig at holde det tilbage, men jeg. Og så er der det her. Oh my god. Jeg føler bare, at jeg har sygt koldt. Okay, jeg ved ikke, hvad der er galt med mig. Før jeg begyndte at optage, så var jeg sådan helt sådan varm. Ej, oh my god, hvor jeg elsker det hele. Okay, det her, det er så freaking fedt. Så nu er jeg lige kommet tilbage hertil, og ja, det er sådan lidt et hik, I guess. ja, nu er vi kommet tilbage her på stranden,
Og Hope var jo lige på vej ud i vandet, så jeg stopper hende lige. Men det her, det er simpelthen vores grund. Og jeg ved godt, det er elev. Men jeg går lige ind i byg, for jeg vil super gerne lige se på det der med at putte stolper i vandet. Eller sådan bygge sit hus på vandet. Ej, OMG! Det ser helt underligt ud. Ej, ja, der er koralrev her. Oh my god. Det ser faktisk meget sjovt ud, at vandet sådan buler op, og det sådan til meste af grunden er ude i vandet. Ja. Ej. Okay. Så jeg ved godt, hvordan det her fungerer. Går man bare ud i vandet sådan her? Og så kommer der stolper? Nej. Jeg er forvirret. Hvordan gør man? Kan man sådan ændre fundamentet? Ja, og så er der også kommet en masse nye senge. Jeg vil bare lige hurtigt placere sådan et par, fordi jeg er sådan helt... Oh my god, hvor det er helt flot. Og så har vi sådan en her, kano. Okay, vi placerer lige alt det her. Der bare. Og vi skal have en vandscooter til senere. Oh my god, hvor det her fedt. Og sådan en her. Så man skal altså placere... Hvorfor skal det placeres på dybere havvand? Det giver ingen mening. Og så har vi sådan en der. Og så kan man få dem bredere. Ej, OMG! Oh my god. Oh my god, lad os se på nogle af farverne her, bare lige hurtigt. Hvor er det smukt! Ej, hvor er det smukt, hvor er det smukt, hvor er det smukt, hvor er det, oh my god. Jeg kan ikke. Too cute. Oh my god. Jeg bliver nødt til at slette det her igen. Okay, vi kan også lige kigge på farverne, fordi jeg er så interesseret i det her. Jeg ved ikke. Det her med solbær. Oh my god. Der er så mange forskellige farver. Ej, hvad? Ej, vel, hvor var den der, hvor jeg så sådan... Oh, nej! Oh my god! Det der er så flot. Okay. Jeg ved faktisk ikke, om man bare sætter sådan nogle stolper ud i vandet. Det gør ud fra, at man ikke gør. Vi kan lige prøve at bygge et hus ud sådan her. Sådan. Og så lad os bare se. Kan man ikke sådan... I don't understand this. Oh my god. Det her er lidt irriterende. I sidder sikkert alle sammen, eller sådan alle jer, der har parken, og tænker... kom nu, Rosa! Men jeg kan ikke finde ud af det her. Oh my god. Ej. Okay, det kan jeg nu. Just wait. Nu skal jeg bare se, hvordan man gør. Ej, det var en underlig stemme, det der. Så der. Og... Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ej, hvor ser det sjovt ud. Ej, og så kan vi... Jeg sætter lige derud, ikke? Altså, fordi... Jeg vil hive den langt ud. Ikke penge nok. Så lad os lige hive den her ud, ikke? Ej. Det var sådan... Okay. Ej, hvor ser det sjovt ud! Oh my god! Oh my god. Det synes jeg overanstrengende, jeg gør sådan der, au, det gør lidt ondt i hovedet. Okay. Ja.
gøre? Jeg kan ikke. Det er så pænt. Okay, jeg bliver nødt til at slette det. Så jeg tænker, at vi starter med at kigge på... pausehjemmer. Nå. At vi starter med at kigge på sådan... Hope svømme. Så tilkaldt regnvejr. Og så man får hydrering. Tordenvejr på tilkaldt blå himmel. Ej, hvor er det fedt. Oh my god. Jeg må have et screenshot. I'm dead. I just can't explain it. Okay. Mm. Okay, det var mærkeligt det der. Yep. Okay, så hun svømmer lige ud i vandet. Oh my god. Kan hun sådan... Okay. Kald på delfin. Havet. Sådan, der du simpelthen skal svømme i havet. Kalder du ikke det der havet? Er det her havet? Oh my... Undskyld, men... Kan man... Så man kan bade helt derude? Ej. Oh my god. Ej. Oh my. Okay, så lad os bare med at få hende til at gå ud i vandet, okay? Okay. Jeg får kuldegysninger. Jeg kan slet ikke... Jeg kan ikke tage det her. Okay. Ej, hvad med det? Who's that? Nå, okay. Klar. Hun går i vandet. Okay. Hun går bare i vandet. Det er som om jeg sådan... Som om jeg aldrig nogensinde har set vand før. Det er sådan, oh my god, vand. Og being sådan, oh wow. Oh my god. Hun står bare i vandet. Oh my god, prøv at se det der detalje, jeg har nede ved fødderne. Oh my god. Mm. Jeg sådan... jeg kan slet ikke sådan... Oh my god. Ej, hidkald øens elementærånder. Oh my god. Og pral med rigdom. Oh my god. Wow, jeg kunne lige, alle pengene falder bare ned i vandet. Det er sådan, jeg vil bare gerne gøre det. Lade penge drøb. Det er by the way fra lige berømt. Bare sådan, jeg ikke bliver forvirret, hvis nu ikke har nogen af de her pakker. Vi svømmer herud. Jeg ved ikke, hvad for en camera mode de skal være i. Oh my god, hun går videre ud i vandet. Oh my god, hun går videre ud. Oh. Jeg kan ikke tage det. Jeg kan ikke. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ah! Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Smuk. Oh my god. Kan jeg ikke komme ned under vandet? Please. Lad mig komme ned under vandet. Please. Oh my god. Hvad med first person mode? Ej, okay. Jeg har en rigtig god idé. Jeg virker som et lille barn. Jeg ved det godt. Oh my god. Okay, vi går i first person mode now, skulle jeg sige. Oh my god, hvor ser nogen små. Oh my god. Hvor ser det sejt ud. Oh my god. Undskyld. Okay, hav så meget. Jeg tænker ikke, jeg skulle lige til at lave det der, hvad hedder det sådan.
det der, kalder man det sådan, sådan gør vandet mørkt, sådan, kan slække. Solbad nu, ej, wow. Nå ja, det kan man jo også gøre der. Omg. Lækkert. Lad os kalde på en delfin, og så lad os se, hvordan det fungerer. I'm about to die. She's so freaking beautiful. Oh my god. Oh my god. No, jeg skal ikke give den mad. Og plask legesygt. Bed om at blive skyllet på. Oh my god. Okay, lad os se det der. Bed om at blive skyllet på. Det er egentlig ret interessant. Okay. Oh my god. Oh. Where? What? What? Nå, det fik vi så. Åh, hvor hun smuk. Okay, jeg zoomer lige helt ud. Prøv at se, hvor hurtigt hun bevæger sig. Se lige. Det er helt sindssygt. Åh, jeg kan ikke have det her. Jeg kan ikke. Oh my god. Kald på en delfin. Kom nu, please. Oh my god. Okay. Admoren. No. Ej. Kan vi ikke blive om at blive skyllet på? Nå, den kan grine! Åh, oh, jeg elsker den. Oh my god. Okay. Der er jo noget mere, vi kan, så lad os prøve at flyde på ryggen. It is so cute. Og ja, vi kan også anmode om træk. Dans. Oh my god. Vel lidt. Øens velkomstvogn. Nå, så der er sådan en... En velkomstvogn til Island Living. Ej, jeg skal have et billede af det her. Hvor cute. Oh my god. Ej, undskyld, jeg er sådan helt sådan... Jeg kan ikke... Oh my god. Jeg har kuldegysning. Jeg kan ikke tage det her. Jeg kan... No! Hvordan så? Oh my god. Ej, OMG! OMG! Der er en fisk. Ej, er det ikke noget... Man kan jo snorkle. Ej, OMG! Oh my god, undskyld. Ej, jeg er sådan helt sådan... Hvorfor bliver jeg ved med at klikke? Det er jo lækkert. Okay. Åh, hvor er det så nuttet ud. Og så når hun kommer tilbage op igen. Okay. Okay, hvad kan hun ellers? Hun kan også... solbade. Det er lidt det samme. Men så tror jeg bare, hun bliver solbrændt eller et eller andet. Eller sådan en solskolde. Hvad er det? Ja, det var sådan en, jeg glemte lige at læse det op, jeg er så forvirret. Havbarn fra at svømme. Hope føler sig i fuldstændig harmoni, når hun er i et med havet. Så lad os prøve at sove. Jeg håber egentlig, hvorfor ligger hun egentlig ikke? Oh my god, kan havfruer faktisk bare sådan leve i vandet? Nå, hvor hun sød. Okay. Og så kan vi prøve dem her af. Lad os solbade lidt. Jeg håber, at hun beholder sin hage, når hun solbader på den der. Det vil være så sejt. Nej!
Oh my god. Ej, det der look, hun giver. Oh my god. Det her, det er sådan, jeg skulle lave sådan en sådan photoshoot ting. Oh my god, she's cute. Oh my god. Jeg elsker de her sådan, når de sidder her, de sådan kigger rundt omkring, sådan sidder lidt og ingen, altså de ligesom. Faktisk sådan gør noget, i stedet for at de bare sådan sidder sådan. Se, jeg elsker det der med, at de ligesom kigger lidt rundt og sådan. Oh my god. Det ser så sjovt ud. Hvor langt kan de egentlig flyve? Nå, okay, jeg tror ikke, de sådan drejer rundt. Okay, og så skal vi prøve den her. Så hvad er det der super flask? Solbad nøje, solbad, tag en lur, slap af. Den her kan man faktisk tage en lur i. Hvem er den der? Kan man ikke sådan tage en lur? Jo, det kan man også. Solbad i den her. Lad os prøve det. Og så svømmer hun der her i sin havfruhale. Det giver ikke mening. Jo, måske lidt, hvis nu ikke hun kan svømme med sin ben. Det vil give mere mening. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sådan tænker så meget over tingene. Okay. Ej, hvad? Jeg troede, der kunne sidde flere mennesker i. Så den ikke lige rigtig stor ud? Det forstår jeg ikke. Den så lige kæmpe ud. Det forstår jeg ikke. Den er kæmpe. Ej, okay. Jeg elsker det der. Jeg elsker det der. Det er så sjovt. Kom solcreme på! Oh my god. Altså, hun kan simpelthen sidde der på og tage solcreme på. Oh my god. Oh my god, og så har hun fået sådan en humørstump. En sikker plads i solen for at komme solcreme på. Så har jeg solcreme på og kan solbade så længe jeg vil. Ej, du skal nok lige tage noget nyt på et eller andet tidspunkt. Ikke? Du kan ikke. Hvad er det der? Superplask. Oh my god. Oh my god, det er sjovt. Okay, igen. Det er smart. Det er lækkert. Det er fedt. Okay, nu skal vi sådan. Jeg tænker ikke rigtig, jeg gider prøve det der faktisk, fordi jeg er sådan helt oppe at køre. Så man kan. No. Ekstra udstyr. Maling som. Oh my god. Okay, vi skal prøve noget der. Okay. Altså, man kan også sælge dem for nogle penge. Okay, det er fedt. Ekstra udstyr. Skift malingsmønster. Oh my god. Oh my god. Så der er alt muligt. Pink. Okay, lad os pink. Hvordan. Hvor den cute! Oh my god. Okay, men jeg vil gerne have noget, der er sådan lidt mere sådan. Sådan favorit. Pastel. Oh my god. Hvad får den? Hvordan ser den ud, når pastel? Oh my god. Okay. Der er et lomt søskab med mig. Ja, åndssvagt. Okay, hvad med klovnfisk? Oh my god, det er sjovt. Lad os lige prøve en sidste en. Gul, hej, abstrakt. Stamme, sort, rød, ræs, polkeprikket hedder det. Ja, tak. Og så er der abstrakt. Oh my god, hvor det der snot. Jeg skulle lige til at sige snot. Og så lad os lige prøve. Nej, det var ikke pink, jeg ville. Det var det der. Polkeprikket. Nå, hvor den sød. Okay, men jeg skifter tilbage til abstrakt, fordi jeg kan faktisk godt lide det. Så, ja. Men jeg har virkelig lyst til bare at tage den der blå. Er det bare den der? Ja, det er det. Okay. Et øjeblik. Gul, og der er også hej. Den gule er flot. Jeg elsker bare gul. Jeg ved ikke, hvad det er. Eller, jeg ved godt, hvad det er. Det er min yndlingsfarve. Duh. Okay, men lad os skifte tilbage til. Ja, vi er gul.
Tak. Og så er der vimpler. Hvad fanden er det? Eller hvad hulen? Hvad sims? Jeg bliver ved! Okay, det ved jeg så ikke. Hvad? Flammeventiler. Fyrværkeri. Hvad står der? Fyrværkeribatteri. Okay, tilføj lys. Og musikafspiller. Okay. Oh my god. Det er rigtig fedt. Kontrolpanel. Tilgængelig ved transport med gennem. Nå, okay. Okay. Jeg er sådan helt dum. Okay. Så rundt på akustik, og så bare sejl. Okay, lad os kvik. Okay. Sejl. Oh my god, og så har hun en hydrering. Oh my god, jeg er sådan helt. Okay, lad os se, hvordan det ser ud, når hun sejler på vandskutter, eller kører på vandskutter, eller hvad man vil sige. Så bare. Okay, så nu sidder hun på den. Og måske ikke i vandet. Ud af kanoen. Okay, afslut akkurat. Det er åbenbart en kano, det der. Nå, spil musik. Vi kan spille. Jeg ved ikke, vi skal spille. Okay. Radio. Yay! Okay, det er sådan lidt kedeligt. Egentlig på en måde. Men det er fordi, jeg føler, at det skal være det, som er i parken. Okay, vi hører bare til. Nej, ved du hvad? Vi hører det der. Hvad hedder det nu? Nej, nu skal du. Hun skal tage af. Nej! Altså, man kan simpelthen bare bruge den der som højtaler. Bare sætte sig på den. Ude i vandet, og så bare sætte musik på og sådan. Ej. Okay, hvorfor den på høj? Det ved jeg ikke. Den virker ikke særlig høj. Lad os skifte til. Radio. Og så lad os sige. Slå vimpler til. Slå belysning til. Oh my god. Slå flammer til, hedder det. Slå fyrværkeri til. Fedt, man. Oh my god. Fedt. Oh! Men kan man se godt? Et øjeblik. Jeg bliver nødt til det her. Kan ikke. Ikke når den er ude i vandet. Fordi der er den her, der hedder Ræs. Den vil jeg bare så gerne have på, fordi det vil bare være så sejt. Hvorfor kan hun ikke. Jeg forstår ikke, hvordan får man den i. God, hvordan? Jeg forstår ikke det her. For jeg kan ikke få den ind i inventarlisten, når den er der. Og hun vil ikke sejle den tilbage. Så jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Ej, hvad? Hun bliver siddende på den. Okay, det ser sjovt ud.
Hey! Jeg forstår ikke. Det her, det er så fedt. Oh my god. Ej, hvor er det der fedt. Altså de der vimpler. Okay, nu har vi vist sejlet nok på den her, og jeg tænker, at vi skal... Jeg tænker lidt, at vi skal... Kan man egentlig... Skal lige se... Okay, lad os placere den i inventarlisten. Okay. Sejl rundt omkring med udrik og kæmpe, jeg kan ikke sidde på uhæng, vandmading. Nå, hæng ud i kanoen, det tænker jeg bare, vi gør. Og han står bare og spiller, det er ret sjovt. Nu er den i hendes inventarliste. Jeg kan slet ikke snakke. Okay, op i kanonen. Op i kanonen, kom nu. Ej, hvad? Hæng ud i kanonen. Det er bare at sove, eller hvad? Ej, så man sidder bare her. Oh my god. Kan man lige bare sidde? Så er det rundt omkring. Oh my god, hvor det der fedt. Hvad er det? Okay, aktiver blomstersejl. Hvad er det? No! Hørte det, hun sagde mig sådan, jeg kan ikke sige det, det lyder helt åndssvagt. Oh my god. Ej, hvor er det sådan... Jeg skulle lige tage sig snuttet. Oh my god, så man kan også sejle ud for... Okay. Nej! Du er der, Bella. Oh my god. Det kommer til at tage så lang tid der. Klik. Nej, jeg vil ikke. Tak. Så vi sejler herhen. Oh my god. Og så fisker vi lidt, fordi det har jeg det været så gerne prøve. Og det irriterer mig, at hun sidder i det der tøj. Så jeg vil bare gerne have hende til at sidde i hendes... Nå ja, hun har ikke noget normalt tøj, fordi det har jeg glædet. Så det er smart. Okay, jeg kan lige lukke frem. Hvad med hendes varmt vejr? Okay, det er lidt bedre, men det er ikke sådan særlig flot. Jeg har jo ikke ændret hendes outfit overhovedet. Så lad os lige se, hun sejler ud nu. Oh my god, det er så sjovt at se hende sejle. Okay, bare stop her. Og så kan du... fiske. Hallo? Kan du ikke fiske? Hallo? Ja,
så hidkalder vi øens elementær under. Under. I don't know. Og så sad hun med sin mobil. Smart. Nå, nu hvor hun alligevel sidder med den, så tænker jeg, at vi lige... vel. Vi kigger først lige her på kalenderen, om der er et eller andet nyt, man kan. Og hvad er det, hendes fødselsdag? Nå. Tilføj helligdag. Er der noget nyt her? Nej. Okay. Det er okay. Okay, så. Lad os... Ej, vent lidt. Find småjobs. Det er smart. Og den der er blevet lavet om. Og så kan fiskeri og havebrug. Okay, så det er egentlig meget fedt. Tænker lidt, at vi skal finde et job. Og så kan vi prøve de der småjobs før. Eller bagefter. Jeg tænker ikke, at vi sådan skal vælge et, men jeg tænker bare, at vi skal kigge på dem. Men det kan jo godt tisse i vandet egentlig. Det er lidt underligt, at jeg spurgte om det, men... så lader hun sig ind i landet, hva'? Jeg elsker den måde, de går på. Oh my god. Det er sådan, i vandet, de sådan... Og så går de ind, og så sådan, hak, så går det bare normalt igen. Okay, bare sådan... Og så går det bare normalt. Jeg har problemer med at rykke min solen, det kan jeg godt se og høre. Eller nok kun se. Okay, hvad er en karriere til Hope? Og jeg ved ikke, hvorfor de her står som nye karriere, det ved jeg ikke. Freelancer, okay. Det her, det er vist nyt. Nå, vil det være? Det er det da ikke. Oh my god, digital kunstner, programmør og skribent, okay. Nå, ja, det er ikke det. Hvorfor siger den alt er nyt? Miljøforkæmper, okay. Du har set alle de... naturdokumentarfilm, der findes, og du er helt klar over, hvor meget planeten er i nød. Og du er fast besluttet på at gøre en forskel ved at oplyse offentligheden. Lave forskningsekspeditioner med mere. Jeg kan slet ikke snakke. Forandringen sker ikke fra den ene dag til den anden, men din vedholdenhed og dit hårde arbejde kan føre til blomstrende økosystemer, jeg kan slet ikke. Karrierelinjer, miljøleder og havbiolog. Søg efter dyrelivsentusiast. Okay. 14 i timen, det er ikke meget. 8-16. Ej, hvad? Oh my god. Deltid. Har de endelig gjort det? Ej, okay. Fordi det var faktisk blevet lavet til et mod, at de voksne simmer kunne have nogle af de samme jobs som teenagerne. Men nu har de simpelthen lavet det selv. Se igen, det der med, at de lige, at de sådan... giver det, som der bliver lavet i mods, når man ikke behøver det, så der er salgsmedarbejder og alt muligt. Okay, så jeg klikker lige den vej. Okay, dykker. Snup din snorkel og sæt i gang. Som dykker udforsker man havbundens dyb. Jeg kunne slet ikke snakke. Søg efter guide til dykning med snorkel. Okay. 45 timen. Okay, 17-20. Okay. Fast food medarbejder. Ej, vent, hvad? 17-21 og 6-10. Man kan vælge nu. Smart. Fisker. Slap af ved vandet og lad fiskene komme til dig. Som fisker er det centrale, hvordan man fanger fiskene med krog, line og lod. Jeg kan slet ikke snakke. Søg efter guldfiskejæger. 5-9 kan man vælge, eller 9-1 om aftenen. Det er underligt. Det er sgu da. Hvad? Så vil jeg nok hellere vælge det der. Helt sikkert. 33 timer. Jeg håber egentlig godt, man kan få flere jobs. Livredder. Solcreme, fløjter og hajer er alle sammen en del af livet som livredder. Elsker du svømning, sikkerhed og at råbe efter støjende børn, der forsøger at drukne hinanden? Så er dette karrieren for dig. Okay. Så man kan vælge 8-12 eller 17-21. Så. Ja. Oh my god. Så der er professioner,
karriere. Så det her, det er sådan alt muligt her, karriere, professioner, det er sådan noget, det er sådan noget der, sådan, hvor man kan være professionel. Og så, hvad er det, deltid, så. Nå, så vi kan, vent, jeg skal lige prøve noget, så vi kan være, så vi kan sige, livredder skal hun være fra 8 til 12. Og så dykker skal hun være, nå, det er bare 17 til 20. 17-21. Nå, så hvis vi vælger det der, og så finde et job igen. Lad os se, hvor, jeg vil godt lige hurtigt eksperimentere lidt. Nej, du skal ikke ud af vandet, en idiot. Nej, undskyld. Oh my god. Okay. Nå, hun står bare i vandet, det elsker jeg. Altså, jeg vil godt se, om, kan vi ikke dykke? Oh my, vent lidt. Så vi kan... Oh my god. Okay. Så man kan både være dykker, som så er 17-20, og så kan man på samme tid være livredder, som er fra 8-12, eller man kan sådan selvfølgelig vælge. Oh my god. Og lad os se, om hun så også godt kan få et andet job, sådan om hun kan have alle tre jobs på en gang. Okay, så hvad var det nu? Det var... Hvor var den nu? Ej, nu kan jeg ikke finde den. Hvad fanden? Gardner? Nej, hvad var det? Det var... Hvor? Er det også? Miljøforkæmper... Vælde hvad? Har jeg bare scrollet forbi den? Nå, ja, det har jeg. Okay, og det er fra 8 til... Nå, det er fra 8 til 12, og det er fra 8 til 16. Find et job. Skal håbe skifte job til... Sige alle sine... Okay, det kan man ikke, men man kan godt have sådan to af dem der. Så... Ja, det var sådan lidt et kig på jobsene, så... Ja. Tænker... jeg føler, der er et eller andet, jeg mangler at sådan kig på. Det kunne være, vi skulle prøve at se hende i et badekar, faktisk. Fordi... Det er set, man kan, og det er jeg bare sygt meget lyst til. Uvældig, der er vist også kommet brusevæd. Ej, OMG! Så det er simpelthen... Inde eller ude, uden deres brusebad. Jeg elsker det her. Kaptajn badekar er kortræ? Jeg kan ikke udtale den der. Jeg føler, jeg siger det til alting. Altså, jeg kan ikke udtale det der. Konstant. Okay, lad os vælge den der. Og så... Oh my god. Så tager vi et bad. Oh my god! Det her er så fedt! Oh my god. Hendes hale. Oh. Gå lige, der ikke er plads til den, så den sådan hænger bare ud af siden. Ja, man kan også bade her og sådan noget. Ej, det er fedt. Og så er der bare sådan en vandskutter der her, så man lige kan låne. Og hvad? Leila, I don't know. Okay, og ja, vi skulle lige prøve til sidst det der med at gøre vandet sort, eller hvad man kalder det. Det tænker jeg lige, vi gør. Og så må det være det. Hvorfor står hun og synger? Okay, er I klar? Oh my god. Vent lidt, hvad? Ej, hvad er det? Ja, sådan, det er fordi...
Et øjeblik. Okay, jeg troede, det var sådan, jeg er lidt forvirret nu. Ja, faktisk, fordi jeg har set et eller andet, som gør et eller andet med sådan en delfin, eller jeg forstår det rigtigt. Jeg er sådan virkelig forvirret. Nå. Men det var det for den her video. Som sagt, hvis I lagde mærke til noget med mit facecam, så må I meget gerne skrive en kommentar om det. Og så håber jeg bare, at I har nydt videoen. Hvis I godt kunne lide den, så må I meget gerne huske at give den et like og abonnere på min kanal, hvis du allerede har gjort det. Eller hvis I ikke allerede har gjort det. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!